skal have støttebenet ned på din campingvogn, så skal der have fat i hjulnøglen, som ligger ude i gaskassen. Hjulnøglen her skal ind på hver af støttebenene, ind i møtrikken, der sidder bagved, og så kører man simpelthen støttebenet langsomt ned. Hvis du skal have støttebenet ned på en underlag som græsplænen her, så er det en god idé at have et bræt eller en lille klods som denne her liggende i vognen. Du kan også købe sådan nogle færdige fødder, som der kan monteres fast på støttebenet og bliver siddende på støttebenet, mens du kører med campingvognen. Dem kan du få hos din campingforhandler. Hvis støttebenet ikke kan nå helt ned, er det også en god idé at have en større klods, eller måske flere, så du kan lægge dem oven på hinanden, så støttebenet kommer ned og støtter på det her, så det har et ordentligt underlag at støtte på. Husk, når du kører støttebenet ned, og får det rigtigt ned, så det sidder fast, men lad være med at løfte i det. Men vognen skal selvfølgelig stå, når du går ind i den, så den ikke vipper.